Vilborg stiller en lille tremandsmur op der med Stankov, Wilson og Mensa. Og så er det Esben Rud her, der skal sparke. Og han får lagt den ind der, hvor Peskovic ikke rigtig kan komme ud til den. Og hvad så? Der så går den i kassen 1-0. Abdelau er målscoreren for OB her, efter at Vilborg ikke får clearet frisparket fra Esben Rud. Og altså Abdelau tæt under mål, som er overvågen. Anders Møller tæt på at score der. Det er godt taget med, det der Falk. Falk er stedet afslutter lige ind på Peskovic, som får samlet den op her. Der er noget at løbe på her for Dalgaard. Dalgaard er stedet. Ja. Får så vinklet den for meget, men så enkelt kan det også gøres som det her. Jakob Eriks var nede i duellen der, så kommer han ned her til Esben Rud, der er folk nok. Ind i feltet, den bliver forlænget herover i modsatte side. Og ja, redning af Peskovic her på afslutningen fra Emil Larsen. Så må vi se, om Dalgaard han kan noget her på egen hånd. Træk ind i banen, afslut med venstrebenet, og så har vi udligningen her. Han er altså ikke Superliga-topscorer for ingenting. Thomas Dalgaard med sit 15. mål i denne her sæson. Det er fornemt af Thomas Dalgaard. Og placerer den stenhårdt der uden for Jesper Christiansens rækkevidde. Her er Abdelau. Abdelau afslutter! Super redning derinde af Peskovic. Og det er godt langt videre af Skovbo, det der. Godt. Det har han gjort nogle gange, Skovbo, de her. Så. Og den ligger igen her! Helt utroligt nærmest, at de ikke får noget ud af det her. Esben Rud lige pludselig med masser af plads. Han er så kommet til skade. Anders Møller Christensen og så Wilson her. Dalgaard opsnapper den der. Dalgaard tilbage. Wilson afslutter. Wilson! Og en kanonredning af Jesper Christiansen. Slut på det, der blev en dramatisk anden halvleg her i Odense. Uafgjort 1-1. Og point og moralsk oprejsning og det hele til Auris Gabalius og hans Viborg-spillere.